Jeg vil gerne på vegne af Arbejdernes Landsbank byde velkommen til live podcast med Michael Lund. Jeg hedder Erol og er en del af vores sponsorteam i Arbejdernes Landsbank, hvor jeg blandt andet arbejder med tre point, Brøndby Lyd og Nana. Så jeg er super glad for, Nana og jeg, at vi har kunne få det her op at stå. Og så er jeg glad for, at Michael, du har lyst og tid og mod til at give dig i kast med at blive interviewet af Nana. Og velkommen til Brøndby fra os af også. Jamen, så tager jeg den herfra, og så bliver det nok ret meget, som I kender det, hvis I ellers plejer at lytte til Brøndby Lyd, hvilket jeg næsten formoder, at I gør, eftersom I er havnet her. Så jeg vil starte med også gerne at byde velkommen til dig, Michael Lund. Velkommen til Brøndby Lyd. Tak for det. Og tak fordi du har lyst til at være med, så jeg har fået at vide, at det er din fridag, så jeg sætter endnu mere pris på, at du lige tager lidt tid ud af kalenderen. Ja, det er korrekt. Vi er fridag, så man ikke vi godt kunne finde tid til det, så det er rigtig fint. Fremragende, og jeg behøver vel næsten ikke at nævne vores hovedpartner, og så alligevel, for det er jo Arbejdernes Landsbank, og de er altså også hovedpartner på den her udsendelse, som ikke bare bliver sendt live for dem, vi har med på Google Teams, men som også, eller Microsoft Teams, eller hvad siger jeg, whatever, på Teams, men som også ender i vores, på vores Brøndby Lyd profiler, hvor man nu lytter til os normalt. Så tak til Arbejdernes Landsbank. Michael, du har stadigvæk din Brøndby-debut til gode, på trods af to Superliga-kampe her i foråret. Hvordan kan det være, at du ikke har været i kamp i de to første kampe? Jamen altså, havde det stået til mig, så ville jeg selvfølgelig rigtig gerne have spillet de to første kampe. Det er dog ikke blevet spillet til endnu, og jeg har heller ikke været en del af truppen endnu. Niels, han har sagt til mig, at han synes, jeg lige manglede det aller sidste for at være der, hvor jeg skulle være. Han har jo fulgt mig igennem længere tid og ved, hvad jeg er for en spiller, og mente, at ja, som jeg sagde før, at jeg lige manglede det sidste. Den har jeg arbejdet stille hårdt på, og jeg tror, efter hver evig eneste træning, der er blevet ud på banen og løbet en masse løb for mig selv, mens alle de andre de er gået ind. Så jeg tager det her dybt seriøst, og jeg vil rigtig, rigtig, rigtig gerne spille. Så jeg arbejder stille hårdt på at jeg snart skal have min debut og stå så skarpt som overhovedet muligt, så jeg kan gøre en forskel for Brøndby. Niels, han har et par gange nævnt det her med, at du lige har skulle omstille dig til at træne på en anden måde i Brøndby. Kan du prøve at forklare os, som ikke ved så meget om, hvordan man træner sådan i dagligdagen i en Superliga-klub? Hvad har forskellene været på Horsens og Brøndby her? Jeg ved ikke kun, om det er Horsens som Brøndby. Jeg kunne også nævne mange andre klubber, hvor jeg faktisk ikke synes, det har været lige så hårdt i en preseason, som vi har haft her. Jeg har altid hørt rygterne om, at rygterne skulle gå på, at Brøndby det er det hold af alle Superliga-klubber, der træner hårdest i preseason. Og det kan jeg selv skrive under på. Det var jo, at jeg trænede to gange om dagen, med en styrketræning imellem de her to træningspladser, vi havde, og den ene tur eller den ene træning om morgenen, det stod på primært løb ud i skov, alt efter hvordan vi gjorde det i den her test, den her VO2 Max-test, vi startede ud med. Den gik heldigvis rigtig fint for mig, men at komme ud på ud i skoven eller på asfalten og på landevejene og løbe, det er ikke lige været vant til, så det tog hårdt på kroppen. Så det satte sig forskellige steder, både i lår og læg og knæ, og ja, det var bare nogle af tingene, det satte sig i, så det kunne godt mærkes, at det var lige en omstilling, jeg lige skulle vende mig til. Jeg har ikke været vant til at lige så hårdt, eller det ved jeg ikke, om man kan det på den måde, men jeg har været vant til at gøre tingene anderledes. Og Aaron, han er en hård mand, når man er ude i Brøndbyskoven, ikke? Altså, han er ikke den sjoveste at have løbende bagved, så kunne jeg forestille mig. Ja, men nu har jeg haft fornøjelsen af at løbe i Aarons gruppe begge gange, eller de gange, jeg har været ved at løbe i skoven. Og ja, der har vi, lad mig sige det sådan, vi har løbet hurtigere, end det vi egentlig skulle. Det kan du godt bilde mig ind, Michael. Hvad så? Nu sidder vi her, og der er ikke så lang tid til, vi skal til Lyngby og spille. Altså, føler du dig klar til, hvis Niels han skriver dit navn på startopstillingen
på søndag? Jeg føler mig rigtig, rigtig klar nu. Som sagt, så har jeg begyndt at tage de her ekstra løb efter træning. Det ville jeg egentlig også gerne i hele preseason, men det kunne jeg ikke. Min krop kunne simpelthen ikke følge med. Nu, når vi er drosslet lidt noget i træning, så føler jeg også godt for, at jeg kan lave de her ekstra løb. Det gør jeg faktisk med ekstra vægt på både ankler og omkring håndledene, for at det skulle blive lidt mere. Og så er det ellers bare fuld sprint, de her 200 meter, som jeg løber. Det er hårdt, men det giver rigtig, rigtig godt, og jeg føler mig sindssygt klar til at komme ud og præstere på Brøndby, og jeg føler mig også rigtig fedt nu. Og det synes Niels heldigvis også, at det ser bedre og bedre ud, og han synes, det ser godt ud til træning. Så det tager det med, og det tager det som noget positivt, og så håber jeg på, at jeg snart kan komme ud og snøre støvlerne inde på stadion. Det lyder dejligt, Michael. Nu er det jo sjovt, at det måske lige bliver mod Lyngby, fordi det er også en af de klubber, vi skal tale mere om senere i udsendelsen, men jeg vil faktisk også gerne endnu længere tilbage i dag. Helt tilbage, hvor det startede, fordi det som jeg gerne vil, og det som jeg tænker, dem der sidder derude og lytter med også gerne vil, det er, at vi vil gerne lære dig bedre at kende. Ja. Jeg tror, de fleste fans af dansk fodbold, de kender godt navnet Michael Lump, men vi skal lige i spadestikket dybere i dag. Du er en Aarhus-dreng, du er fra Aarhus, og startede karrieren i AGF. Kan du ikke prøve at fortælle os lidt om Michael Lump i de tidlige år i AGF? Jo, det kan jeg godt. Jeg startede vel som så mange andre. Jeg spillede fodbold som ungdomsspiller i AGF. Og på det tidspunkt, der havde frisyren en. Det så lidt anderledes ud. Der var masser af hår på hovedet, og jeg startede faktisk som offensiv spiller, eller startede faktisk som angriber. Men blev skubbet længere og længere tilbage på banen. Hele min seniorkarriere har vel budt på, at jeg spillede venstre bak. Startede i AGF på Fikkeby. Jeg kan ikke engang huske, hvilket år det var. Men den sæson blev rykket ned første gang. Søren Åkeby. Derefter gik det stærkt, og så spillede jeg hele sæsonen i første division, og vi var rykket op i Superligaen, og spillede hele sæsonen der, og ja, derfra så gik det også stærkt, og jeg rykkede videre til udlandet, og så jeg har været lidt forskellige steder hen, og det er jo også noget sjovt at prøve. Ja, det er også noget af det, som jeg gerne vil høre mere om i dag, fordi at når man ser ned over din profil ind på Transfermarkt, så er det jo faktisk en rigtig interessante destination, at du også har været på. Det starter med, at du bliver solgt til Zenit Storklub i Rusland. Hvordan kom det i stand, og hvordan var det at flytte til Rusland som dansk spiller? Jamen, det kom jo egentlig i stand på den baggrund, at Lutano Spalletti, som var blevet ansat i Zenit på det tidspunkt. Inden han kom til Zenit, der var han faktisk træner nede i Roma, AS Roma. Og de fortalte mig jo så efterfølgende, at de havde hensigt at hente mig ned til Roma. Men så blev hele trænerstaben fyret. Han blev så ansat i Zenit, og så hentede de mig dertil for. Så de havde lavet deres research, kan man kalde det, og var meget interesseret i mig som spiller. Man kan sige, at på det tidspunkt, der stod jeg også med nogle andre muligheder, men det var også nogle muligheder, hvor det hed, jamen vi bliver nødt til at få ham her ud af døren, hvor vi kan få dig ind. Og senere kom jeg så på banen, og på det tidspunkt, der sad de jo en masse ting, og som unge spiller, så hører man jo på, hvad der bliver sagt, og bliver lidt på nogle ting, som bliver lidt smidret af de ting, der bliver sagt og så videre. Jeg kendte ikke så meget til Zenit på det tidspunkt, hvis jeg skal være helt ærlig, udover at jeg vidste, at de lige havde vundet UEFA-koppen, da den hed det. Men de havde sagt, at de var begyndt at omskole det hele lidt, og satte på lidt yngre spillere og så videre. Så jeg tænkte, at der skulle nok være en god mulighed for, at jeg kunne komme til at spille. Jeg kunne så også godt se, at efter jeg havde skrevet under, så begyndte man jo at hente nogle spillere til 150 og 160 og 400 millioner og så videre. Så det blev svært, og de to konkurrenter, jeg havde i truppen, det var jo, den ene havde
Luciano Spalletti selv haft i, som spiller, tidligere spiller i Udinese, og den anden var italiensk landsholdsspiller på det tidspunkt, så det var nogle hårde odds, men man blev nødt til at kæmpe for det, og sådan er det jo også i store klubber. Mm. Hvordan var hele den her, det er måske også fordi vi har lidt nogle fordomme i Danmark om Rusland, og det er noget helt andet og sådan noget. Hvordan var dit dagligdags liv i Rusland og sådan dagligdagen i klubben og så videre? Det var meget specielt. Heldigvis så var der en masse, der var både portugiser og brasilianere og så videre. Så der var en del nationaliteter i truppen. Men jeg må sige det på den måde, lige da jeg kommer fra AGF og skifter til Zenit St. Petersburg, jamen, vi tager på træningslejr lige med det samme til Dubai, og jeg tror, at den første træningslejr på de her 10 dage, vi har sted, jeg tror jeg ikke rigtig, at der er nogen, der snakker til mig på hele den her træningslejr. Det var rigtig, rigtig svært. Der stod jeg og var lige fyldt 22 år og var skiftet til en stor klub, og der var ikke nogen, der gad at snakke med mig. Stod lidt som Palle alene i verden i det store udland. Det var meget specielt. Men det former jo også en som menneske og fodboldspiller, man får noget hår på brystet. Heldigvis så begyndte de andre jo også at snakke til mig hen ad vejen, og jeg begyndte egentlig at få det rigtig, rigtig godt derovre. Jeg havde det fantastisk i St. Petersburg. St. Petersburg er jo en fantastisk by, hvis man tager derhen om sommeren, eller mærke. Der er koldt om vinteren. Det kan være rigtig, rigtig koldt om vinteren. Men om sommeren så er det en fantastisk by, og det var et fedt sted at være. Selvfølgelig meget, meget anderledes og meget korrupt, det var det også. Men fed by, fantastiske spisesteder og kulturelt, hvis man kan lide det, så er det også et fantastisk sted. Ja. Hvor kold var vinteren i forhold til det, som I træner i lige pt. Her i Danmark? Nej, jeg synes, den er rigtig kold lige i øjeblikket. Men det er jo en anderledes form for vinter, fordi at derovre, der er der jo rigtig, rigtig koldt. Lige på temperaturen, så kan den jo godt hedde de der minus 25-30 grader. Mm. Men luften, den er meget tør, og det blæser ikke. Her der synes jeg, at vinden er rigtig kold, selvom den måske kun hedder det minus 4-5-6 grader. Ikke? Ja. Så synes jeg, at det føles rigtig, rigtig koldt, og det kan føles mere eller mindre det samme. Ja, jeg har ikke været i Rusland, men jeg synes godt nok også, den var grov, særligt i søndags på Brøndby Stadion. Au. Den er rigtig ond i øjeblikket, ja. Men Michael, det er nogle hårde konkurrenter, du er op mod i scene. Det betyder jo også, at der kommer en årrække, hvor du bliver lejet ud nogle gange. Du ryger til Feyenoord, et kort smut til AaB og til Freiburg. Altså, hvordan husker du den her periode med udlejningerne? Jeg husker det lidt sådan, at jeg var taget til Zenit, fordi jeg gerne ville prøve noget nyt, og selvfølgelig vil man jo gerne prøve nogle grænser af, og det synes jeg også, jeg kom til. Så havde vi en sportschef i klubben, som tidligere spillede i Feyenoord, og havde nogle gode forbindelser dertil, og jeg vidste, at Feyenoord var en af de klubber, som tidligere havde fulgt mig, som var interesseret i mig. Og jeg tænkte, at det kunne være en fed mulighed, hvis jeg kunne komme til Holland og komme til at spille noget fodbold der. Det kunne være godt for min udvikling også. Hvad jeg så ikke lige havde researchet på, det var jo, at de fortalte mig, at det var Nicolai Bronckhorst, tidligere hollandsk landsholdsspiller. Han havde været venstre bare i klubben, og anfører. Han var så stoppet med at spille fodbold. Og jeg tænkte, okay, hvis han er stoppet med at spille, så skulle der være en god mulighed for, at jeg i hvert fald kunne kandidere til at komme til at spille den her plads. Da jeg så skiftede der til, så fandt jeg ud af, at han faktisk havde spillet centralt midt i hele den forgangne sæson, og slet ikke havde spillet den her venstre bak, som de egentlig havde sagt til mig, og havde en venstre bak, som han havde spillet hele sidste sæson. Så det var dårlig research for min tid. Men det er også fordi at noget af det, som jeg også har noteret mig, det er at jeg forestiller mig, at du har lært meget af de her udlejninger, også både som fodboldspiller, men også som menneske. Er det en rigtig antagelse? Ja, det er helt korrekt. Nogle gange så skal man lige slå koldt vand i blodet og tjekke tingene. Måske kun to gange, måske 3-4 gange, inden man
det man begiver sig ud og bare skriver under på en kontrakt. Det kan være svært til tider, fordi man kan hurtigt blive smidt, og for unge spillere, der kan også være en masse penge på bordet. Det kan være en stor klub, det kan være rigtig spændende. Det hele lyder måske nogle gange lidt for godt til at være sandt. Og så er det, vi får de her chok som fodboldspillere, man kommer ud og tingene. Man går måske fra at være en stjerne i Danmark til, at man kan gå udlandet, og så ved man. Altså, det er jo ikke, når jeg snakker med nogle af de holdkammerater, jeg havde, så var det jo ikke så meget, de kendte til den danske liga. Mm-hmm. Men den sidste udlejning, det er så til Freiburg i Tyskland, og derefter så skifter du så op på en fri transfer til Bochum. Var det tiden i Freiburg, der ligesom fik dig til at tænke, Tyskland, det er et fedt sted at spille, eller hvad var det, der skete der i de år? Ja, men det skulle, Freiburg, det var faktisk ikke min allerbedste tid i Tyskland. Jeg synes egentlig, jeg startede rigtig godt og spillede nogle gode kampe for Freiburg. På det tidspunkt, der stod jeg med en situation, hvor min far, han var blevet alvorligt syg, og var på grænsen til at dø. Så det tog jo selvfølgelig også rigtig hårdt på mig. Og det havde den træner, jeg havde på det andet tidspunkt, det havde han svært ved at forstå. At det tog hårdt på mig som menneske. Så tiden i Freiburg sluttede jo ikke super godt. Men jeg synes stadig, det var, altså Tyskland var et fedt sted at være, og jeg fik så muligheden for at komme til Bochum, og der havde jeg havde det fantastisk i Bochum. Jeg spillede jo stort set samtlige kampe, og gjorde det rigtig godt, og hjulpet godt på vej af så træner nede i Dortmund nu, Mike Thulberg, som boede lige ved siden af der, hvor jeg faktisk boede. Så jeg havde faktisk en at holde mig lidt til, og vise mig lidt rundt og sådan nogle ting. Så der var jeg rigtig, rigtig glad for at være. Ja, hvad var sådan de største, kan du pinpointe nogle af de store oplevelser i den her periode? Jeg synes, der har været mange oplevelser. Altså, jeg både efter udlejning og så videre. Jamen, man kan sige, at når jeg har været på leje og så kom tilbage til Zenit, så kunne man jo, altså, hvis ikke jeg havde spillet sindssygt meget, jamen, så kunne det måske være svært at se, at jeg skulle komme til at byde mig fast i truppen i Zenit. Men det resulterede alligevel i, at jeg fik Champions League debut, og jeg fik også lov til at være en del af alt det her med at tale Champions League kampe og den mesterskab med Zenit og pokalturnering og så videre. Så der er nogle store oplevelser samtidig med, at i Bochum, der spillede vi jo nogle fede kampe, og der var fuld hus på stadion. Vi vandt jo rigtig, rigtig mange kampe i den periode. Så der er nogle rigtig fede oplevelser på nogle store stadion, så nogle fede stadion i Tyskland. Så det er ikke kun negative ting. Jeg synes også, der er mange positive ting at tage med. Ja, og nu har du været nogle forskellige steder i fodboldverdenen, og hvad nu hvis Jobbe eller Frane nu kommer til dig i morgen og siger, Michael, skal jeg tage til Rusland? Jeg har fået et fedt tilbud fra en russisk storklub. Altså, nu har vi jo Abildgaard derovre, som gør det rigtig godt i Rusland, men ellers har det jo været småt med danskere, som har slået igennem der. Altså, vil du så sige, det skal du sgu nok ikke. Vent heller til, der kommer en tysk klub, eller en hollandsk klub, eller, altså, hvad vil du råde dem til? Det ved jeg ikke. Altså, jeg synes, niveauet i russisk fodbold, det er meget godt. Hvad det er, der lige går galt, når de er ude at spille europæisk, det ved jeg faktisk ikke. Jeg var med i et interview for en stor avis i Sankt Petersborg, som faktisk går ind til det her med, hvorfor er det, at de kan spille så godt i russisk fodbold, men lige snart de kommer europæisk, så går det helt galt. Men det er jo en stor liga, der er nogle gode spillere, og man kan sige, de har også penge til at lukke nogle rigtig store spillere til. Senest der lukkede vi lukkede jo Hult til og Axel Witzel og nogle andre store navne, så
De har jo nogle ry for, et ry for også at bringe nogle store spillere til. Det gør, at ligaen også udvikler sig. Mm. Så det er ikke et dumt sted at tage ind, men det er jo klart, ja, jeg kunne godt forestille mig, at nogle af de spillere, du nævnte før, de kigger andre steder, og måske kigger på lidt mere europæisk. Vi må se, hvor det ender for at jobbe, og forandre vi i hvert fald. Men efter din tid i Bochum, så vender du hjem til Danmark, og det gør du til en klub, som jo desværre ikke eksisterer mere, FC Vestsjælland. Kan du ikke prøve at gøre os lidt klogere på, hvad var det, der skete i FC Vestsjælland, da det var, du vendte hjem? Og hvorfor blev det Vestsjælland? Ja, jo, det var der faktisk mange grunde til. Mange og mange grunde til, man kan sige, at på det tidspunkt, jeg forlader Bochum, der havde jeg det jo faktisk rigtig, rigtig godt med Bochum. Og de kom også med et tilbud om at forlænge min kontrakt. Og det tykkede jeg lang tid på. Men på det tidspunkt, der stod jeg også i en skilsmisse. Og det ville gøre, at jeg ikke kom til at se min søn. Så det betød jo også rigtig, rigtig meget. Mm. Så henvendte Ove Pedersen, som jeg har haft i AGF tidligere, Kurt Andersen, som jeg også kendte fra tidligere, og vi fandt så frem til en løsning. Så derfor blev det egentlig Vestsjælland. Og hvad var det for et projekt, Vestsjælland havde gang i på det her tidspunkt? Projektet, det lød jo rigtig, rigtig godt, at man var jo det de sagde, det var jo, at man var det eneste hold på den egen. Mm. Og derfor så skulle man gøre det til noget stort, og der var store planer på en ombygning af stadion, det skulle være store stadion hele vejen, og man skulle lave en masse samarbejdsklubber rundt omkring, og så skulle man jo ellers bare hente nogle navne til og gøre det til et af de store hold i Danmark. Det lykkedes så ikke helt, kan man sige, og ja, det endte så også bare. Ja. Jeg husker særligt en kamp med FC Vestsjælland. Jeg tror, det var Thomas Franks første kamp som Brøndby-træner. Det var efter alle de her nærdødsoplevelser, vi havde på Vestegnen i de år der. Og så var det FC Vestsjælland, der kom på Brøndby-stadion. Jeg tror, den endte 1-1. Var du med i den kamp? Eller kan du huske den? Det var faktisk min debutkamp for FC Vestsjælland. Så kan du huske. Det var et stort resultat for jer, forestiller jeg mig dengang. Var det ikke det? Jo, det var det. Vi gik jo ind, som Vestjylland var jo lige rykket op, og man havde jo hentet nogle spillere. Jeg var hentet ind, Dennis Sørensen var hentet ind. Der var jo kommet nogle spillere til. Så jo, det var et stort resultat at komme til Brøndby Stadion i den allerførste kamp, og så få et uafgjort resultat derfra. Det var rigtig stort, fordi man anser jo Brøndby Stadion som et af de absolut sværeste steder at hente point. Så jo, det var rigtig stort. Jeg husker også, at jeg kan ikke huske, om det var hans debut. Det var det næsten Andrew Juhl, så jeg fik debut og scorede, mener jeg også, et ret flot mål. Ja, det kan godt passe. Men ja, som du sagde, Lum, så ender det jo brat i FC Vestsjælland. Hvordan oplever man egentlig sådan noget som fodboldspiller? Klubben gik konkurs. Ja, nu skal det så siges, at jeg var jo ikke en del af den konkurs. Jeg var jo væk fra Lyngby, da det skete. Så jeg, ellers Lyngby, undskyld, Vestjylland. Du var rykket til Lyngby. Jeg var rykket til Lyngby. Jeg snakker selvfølgelig med mange af de andre spillere, og fra den ene dag til den anden, jamen, så var de ikke fået deres løn. Og ja, der var jo gået snak om allerede da, før jeg forlod Vestjylland, at Kurt Andersen gerne ville ud af det her projekt. Mm. Men jeg havde ikke lige set den komme, at klubben skulle gå ind og gå konkurs. Nej. Det havde jeg slet ikke set komme, fordi de var jo blevet ved med at snakke om, at der var nogle indre, som stod i ryggen og var klar til at overtage hele klubben, og der var så mange andre investorer i kredse, som de havde gode kontakter til, og som var klar til at overtage klubben, hvis Kurt Andersen ikke gad mere. Ja. Det er jo så ikke. Nej, det må godt nok være mærkeligt lige pludselig at se en klub, og det var jo det, vi frygtede ville ske med vores egen klub, men gudskelov, så, ja, det kan jeg godt forstå. Gudskelov, så skete det ikke. Men tiden i Lyngby, altså,
jeg tænker, at den peakede med bronzemedaljer og europæisk og David Nielsens hånd, der ligesom styrede jer. Hvad tænker du? Jamen, det har du ret i. Det var en sjov tid. Jeg tror ikke, der var mange, der havde regnet med, at vi det, som vi gjorde det i den sæson. Og jeg tror, vi overraskede alle med, at vi endte med at nå bronzemedaljerne. Også for næsten af Midtjylland, kan man sige. Vi spiller jo den her aller sidste kamp i Midtjylland, og vi kan nå også med et uafgjort resultat, hvor de skal vinde den her kamp for at hive bronzemedaljerne fra os. Og det ender med, at vi tager derover og vinder 3-0 og cementerer den her tredje plads. Så det var jo stort for en klub som Lyngby, og havde jo bare været en lille klub i så mange sæsoner. Pludselig så var man oppe og lande med de helt store. Der var godt nok et stykke op til de to øverste pladser, men det var stort for en klub som Lyngby. Ja, og hvordan var din egen rolle på det her Lyngby-hold? Altså, jeg husker dig som en af de ret tunge profiler på holdet. Hvor højt et niveau ramte du i forhold til sådan det, du tidligere havde vist i din karriere i den her periode? Det er jo altid svært at sige, hvor højt et niveau jeg ramte. Jeg synes også, jeg har ramt høje niveauer både efterfølgende og før det og så videre. Men det var klart, at vi spillede en rigtig stor sæson i Lyngby, den bronze sæson. Og vi vidste jo godt, at der var mange spillere, der både skulle spille op til deres allerbedste, og nogle måske over evne, for at vi kunne hive de her bronzemedaljer. Det resulterede jo i, at vi fik de her bronzemedaljer, så et eller andet sted, så præsterede vi jo som både over evne og nogen til det absolut maks. Så det var jo, for mit vedkommende, så synes jeg også, det var en god sæson. På den måde, så ja, så kan man vel godt sige, at det var en god sæson også for mig personligt. Ja, og så nu hvor du er lidt beskeden, så vil jeg bare sige, at du spillede en helt forrygende sæson i den der sæson, som jeg husker det i hvert fald. Det er jeg glad for. Tak. Nu boede du også i Rødovre på det her tidspunkt? Det gjorde jeg faktisk ikke. Det var først den aller sidste periode. Okay. Fordi jeg skulle lige til at sige, hvorfor skifter man så til Horsens? Fordi det gjorde du jo på et tidspunkt. Ja, og hvorfor gjorde jeg så lige det? Det gjorde jeg ikke, fordi at vi havde været problemer i Lyngby. Det var en hård tid i Lyngby, både med meget, meget tæt på konkurs. Vi fik ikke noget til at spille i sæsonen efter bronze. Det tog rigtig, rigtig hårdt, både på mig og også de andre, både spillere og træner og stat og så videre. Det var en svær tid. Jeg havde ikke på det tidspunkt, der havde jeg ikke den allerstørste lyst til at spille første division. Bo Henriksen havde spurgt mig, faktisk for mig tidligere, og ville rigtig, rigtig gerne arbejde sammen med mig på et eller andet tidspunkt i karrieren. Og han lokkede jo så, og blev ved med at lokke, og blev ved med at ringe, og det endte så med, at jeg lavede en kontrakt med Horsens. Og så tror jeg, vi er mange, der er interesseret i, hvordan fik du hverdagen til at hænge sammen, som bosat i Rødovre? Jamen, jeg lavede jo selvfølgelig nogle aftaler med Bo, allerede inden jeg stod under på den her kontrakt. Jeg sagde jo også til Bo under kontraktforhandlingen. Jeg vil ikke stå i en situation, hvor jeg ikke føler for at komme hjem og være sammen med min lang familie, så synes jeg ikke, at det her værd. Men på den anden side, så var Bo også klar til at vidste, at jeg passede mine ting. Og når jeg sagde, at jeg løb en tur, så løb jeg en tur. Hvis jeg sagde, at jeg lavede nogle ekstra ting derhjemme, så lavede jeg de her ekstra ting derhjemme. Så jeg fik en mulig fridag mere end de andre. Det var dagen efter kamp, hvor vi skulle restituere. Der fik jeg lov til at restituere derhjemme. Og så var det fri 2 dage før kamp. Så jeg havde 2 mulige fridage, kan man sige. Hvor jeg ikke skulle til Horsens. Og ellers så var det jo
bare stå. Den første periode var det jo egentlig, det var nyt, og man tænkte jo ikke så meget over det, og jeg tænkte, jeg kommer jo hjem alligevel. Så lang tid er jeg jo heller ikke væk alligevel. Du kan også se, jo længere tid jeg gjorde det, jo mere tog det også på mig. Ja, men sportsligt var det vel meget godt. Altså, jeg ved godt, I havde en svær periode her til sidst, men du spillede hver gang, og igen på et højt niveau. Altså, så det må vel også have været sådan lidt ambivalent på den måde, at det egentlig sportsligt kørte ret fint. Jo, det var det også. Og det, altså, jeg havde jo, jeg, igen, så havde jeg de her aftaler med Bo om, at hvis der var nogle ting, som både tog hårdt på familielivet, eller der var nogle andre ting, jamen, så skulle jeg sige det, og så kunne jeg få en fridag, hvor jeg så kunne selv træne derhjemme. Bo valgte jo så at sige stop. Det var i sommer. Mm. Og efter det, så blev det jo markant sværere for mig at få det hele til at hænge sammen. Det var både fodboldmæssigt, og det var familiemæssigt, og der var rigtig, rigtig mange ting i det, som gjorde det svært. Og ja, det var efter det, så blev det jo lidt en kedelig tid for mig i Horsens. Så ja, der var jo en masse ting med, jeg også havde sagt til Horsens, at jeg gerne ville væk derfra. Og så kommer der simpelthen sådan en opkald fra himlen, altså da CV han ringer til dig eller din agent, fordi det kunne vel ikke passe meget bedre for dig i forhold til det, du havde ambitioner og i forhold til hjemmefronten? Det er rigtigt. Det var en fantastisk henvendelse. Og det var jo lige op til, juleaften. Så det var jo en fantastisk gave at høre. Men der var, fra at man hører det første gang til, at det hele det går på plads, så er der jo lige en masse ting, der skal overstås først. Så man, jeg turde jo heller ikke at sætte hesten op efter det helt store, før vi kom tættere på. Jeg havde jo stået i en situation i transfervinduet forinden, hvor der blev sat en stopper for forskellige ting. Og det havde jeg også prøvet i det tidligere vindue også. Så det var jo sådan lidt, at jeg ville jo gerne håbe, eller jeg gik jo over hovedet og krydse fingre og havde mange snakke med familien herhjemme og så videre, men fra at det lykkedes, eller til at det lykkedes, der er stadig lang vej, men da, jeg kunne godt mærke, at da vi kom tættere og tættere på, så blev jeg også mere positiv omkring det, og tænkte, det her, det skal jeg sige til, lykkes. Og det gjorde du så. Hvordan har det været med den her forandrede hverdag? Det kan godt være, at I træner mere, men du må stadigvæk være mere hjemme, end du var før. Jeg synes jo, det er en hverdag, en ny hverdag for mig. Og jeg sætter pris på det hver eneste dag, at jeg kan vågne op. Jeg kan være sammen med mine børn, jeg kan være sammen med min familie. Jeg kan tage på arbejde, jeg kan koncentrere mig 100%, 110%. Om at være til stede på mit arbejde. Og jeg kan efter træningen, så har jeg ikke det der. Altså der var i Horsens, der kunne jeg jo se hele tiden, jeg kunne jo hele tiden kigge på uret og så sige, okay, hvis ikke jeg når det her tog, der går 44, så går der jo en time, før jeg egentlig, altså, så kommer jeg bare en time senere hjem. Mm. Og selvom jeg måske gerne ville have taget nogle ekstra løb eller lavet noget ekstra ud til træning, så kiggede jeg på uret, og så tænkte jeg, puha, altså er det værd? Ja. End at se min familie. Nu kan jeg koncentrere mig, som jeg sagde før, 110%, 120% om at være ude i Brøndby og give den en ekstra skalle. Igen, som sagt, når de andre de er gået ind, så er blevet ude og lavet ekstra træning, for at optimere mig selv så meget som overhovedet. Det er jo nogle ting, jeg sætter kæmpe stor pris på. Og så at det tager mig 10-12 minutter at køre til og fra stadion, det er jo en gave, at jeg kan ringe hjem og sige, prøv at jeg kører fra stadion nu. Ja. Jeg er hjemme lige om lidt, og ikke om 3 timer. Ja.
Og så bliver jeg også lige nødt til at høre, hvordan din nu vil jeg sige din svigerfamilie, for du er jo fra Aarhus. Men jeg har hørt lidt om, at det i hvert fald din svigerfar, han var rigtig glad for, at du skiftede til Brøndby. Det er korrekt. Min svigerfar, han er stor Brøndby-fan. Så han var rigtig, rigtig glad for det. Det er meget sjovt, er det ikke det? Altså. Jo, det er det. Det er det. Jeg har haft mange snakke tidligere, og det har jo også været sådan, at jeg har været på Brøndby før, det ved jeg jo, fordi det var dengang Peter Rudd, han var i klubben også. Den nåede han jo at kontakte mig, inden han så blev fyret. Mm. Så Brøndby har været, jeg har været tæt på med Brøndby før. Så at det lykkedes nu, og svigerfar, han er rigtig glad, og jeg er rigtig glad hele familien. Dejligt, og så er det bare med at give den en skade og koncentrere sig om det. Det handler om, at det er at præstere så godt som overhovedet muligt. Ja. Hvordan har du udefra, og nu som en del af det, oplevet den udvikling, Brøndby har gået igennem nu med CV og Niels Frederiksen ved roret? Jamen, jeg ser det som en positiv udvikling. Jeg ser det, at man har jo ændret strukturen i klubben, og man har taget sig meget mere ungdommeligt. Man har lavet det her masterclass og sørge for, at der kommer spillere ind hele tiden. Udvikler spillerne, man har en klar strategi fra ungdomsårene til seniorårene, hvad det er, man gerne vil have spillerne, de skal kunne begå sig på Brøndbys første hold. Og det har jo resulteret i, at der er flere af de yngre spillere, som er kommet ind på første hold, og sådan set også har fået debut, og også viser sig rigtig, rigtig godt frem i Superligaen. Det er jo nogle store ting, for en klub som Brøndby, og det er det jo vel for alle klubber, hvis man kan lave nogle egen navn, som man kan få til at præstere rigtig, rigtig godt i klubben, så handler fodbold jo også om penge og klubbernes økonomi, så hvis man kan sælge en spiller for et stort millionbeløb, så er det også at kigge på. Så det er jo som rigtig mange af de her danske klubber, de vil jo gerne udvikle egne spillere, og så sælge dem for et stort millionbeløb. Nu nåede du lige at spille mod Brøndby, inden I gik på juleferie. Hvordan oplevede du det at møde Brøndby? Er det dejligere at spille på hold med Jobbe, end mod ham for eksempel? Jeg kan forestille mig, at han er en irriterende en at spille overfor. Jo, det er da rigtigt. Altså, nu i den sidste kamp i Horsens, ja, det er jo ham, der scorede det afgørende mål, og den ender 2-1, så der kunne jeg da godt have tænkt, at nu er jeg jo glad for, at han scorede målet. Mm. Så det var 3 point ekstra på kontoen, men ellers på det tidspunkt, der kunne jeg da godt have tænkt mig, at han så i mindst ikke havde været mesteren, i hvert fald ikke scorede det her mål. Så man vil jo gerne vinde, når man går på banen, og jeg vil jo vinde for den hver pris. Så det var da i stedet med, at en som Jobbe kunne gå ind og score det afgørende mål. Det bliver sådan lidt tabloidt spørgsmål, men det, du er erfaren i gamet, Lum, det kan du nok godt klare. Hvem af dine holdkammerater har overrasket dig mest positivt? Jamen, det synes jeg faktisk, Frandrup har. Jeg altid synes, at Frandrup er en god spiller. Første gang jeg så ham, så har jeg synes, at han var en god spiller. Men jeg synes måske ikke, at han altid lige får den credit. Nu kan jeg virkelig se, hvor meget han egentlig betyder inde på midten af banen. Jeg synes, han arbejder som en lille dyr. løber solen sort, og faktisk også til en god mål. Så han har faktisk overrasket mig rigtig, rigtig positivt. Fedt. Og Lump, nu skal vi snart til at have nogle spørgsmål fra vores lyttere, hvis der ellers er nogen, der har noget, så nu kan I jo lige sidde derude lige og gruppe lidt over, om I har noget, I gerne vil spørge Michael Lump om. Indtil da vil jeg gerne lige spørge dig,
hvordan, altså med den erfaring, du har, hvordan kan du så hjælpe den her trup, særligt lige nu, hvor I ligger, som I gør, og hver gang I taler med pressen, så spørger de, om I er guldfavoritter, eller hvordan I tænker om alle de andre og sådan noget. Altså, kan du gå ind med din erfaring, som at hjælpe nogle af de unge spillere i den her situation? Ja, det håber jeg, at jeg kan. Men heldigvis synes jeg, at gå ind og stille spørgsmål, om man er guldfavorit. Der er jo en målsætning i klubben, og den hedder jo at komme i top 3. Men på den anden side, så siger vi, at det er ikke nej tak, hvis vi kan gå til i den aller sidste kamp og hive pokalen og få guldmedaljer om halsen. Det siger vi ikke nej tak til, og det vil man jo altid spille sig for som fodboldspiller. Vi går jo ind til hver eneste kamp for at vinde. Og derfor så, hvis man gør det, hvis man vinder sin fodboldkamp, så slutter man også med at vinde guld. Det er ikke klubbens målsætning. Klubbens målsætning hedder top 3, og det er den, vi stiler efter. Men jeg håber da, at jeg kan bringe noget. Nogle forskellige ting ind på holdet. Snak med de yngre spillere. Jeg har snakket allerede med nogle af dem. Så jeg håber da, at jeg kan være med, både til, at de kan læne sig op med mig i kampe. De kan altid komme til mig, hvis de har nogle ting. Jeg vil også gerne gå til dem. Så der er mange ting i det her. Jeg håber, jeg kan hjælpe rigtig, rigtig meget. Både med indermentalitet og gejst og spilmæssigt og alle sådan nogle ting. Det er i hvert fald det, jeg vil gøre alt, hvad jeg overhovedet kan for. Hvis du skal prøve at sætte nogle ord på, hvad er så den største forskel på den Michael Lump, der skiftede fra AGF til Zenit, og den Michael Lump, der nu spiller i Brøndby? Altså, hvad er det, du har lært, som du vil fremhæve mest? Jeg er jo blevet klogere maler. Det er der slet ingen tvivl om. Jeg er blevet markant klogere maler. Jeg ser tingene lidt mere klar, end jeg gjorde dengang. Jeg synes, jeg er lidt mere forudseende, end jeg var dengang, jeg forlod AGF. Så mange gange så ser jeg faktisk tingene ske, inden de reelt set sker. Og det ser jeg som et stort plus. Spændende lige til sidst. Tror du, du spiller på søndag mod Lyngby? Jeg håber det. Men hvad kan man sige? Jeg vil gøre alt, hvad jeg overhovedet kan til træninger. Det gør jeg allerede foran. Alt, hvad jeg overhovedet kan for at bevise, at det er mig, der skal spille. Men de andre har gjort det flot, så jeg sætter ikke, eller jeg forventer ikke noget. Jeg vil gøre alt, hvad jeg overhovedet kan, og får jeg chancen, så har jeg også tænkt mig at give den alt, hvad den overhovedet kan trække, og sørge for at hjælpe Brøndby til en sejr over Lyngby. Fremragende. Nu bringer jeg lige dig, Erol, ind i det her. Skal vi tage spørgsmålene, hvor de skriver dem ude i chatten, og så læser jeg dem op, eller kan vi ligesom unmute folk, så de selv kan stille spørgsmålet til Elo? Der er lige nogen, der bor her. Jeg ved ikke, om I kan høre det i baggrunden. Jo, det kan vi i hvert fald. så det er sådan en uheldig timing. Men jeg tænker, hvis man... jeg kan se, der er nogen, der i chatten har allerede stillet et spørgsmål til dig, Michael. Men ellers, så kan vi vel forsigtigt godt få folk til at spørge direkte, hvis det er i stedet for, de skriver. Jeg synes, det kunne være hyggeligt, hvis vi kunne få folk med på lyd, så de kan stille spørgsmålet. Men mens I lige sidder derude og tænker over det, så kan jeg jo lige læse det op, som Thor har skrevet til dig, Lump. Hvordan er du faldet til i truppen rent socialt? Hvad giver unge spillere som dem fra Masterclass en erfaren rev som dig i dagligdagen? Jamen, først og fremmest, så synes jeg, at jeg falder rigtig godt til i gruppen. Det har egentlig været nemt at komme ind. Jeg synes, de alle sammen har været søde og venlige og taget rigtig flot imod mig. Når man har spillet fodbold på det her plan i så mange år, så kender man jo rigtig, rigtig mange af spillerne. Både, altså, nogle kender man bedre, og andre dem har man jo spillet mod som... kan man sige, kollegaer, konkurrenter,
modstander og så videre. Så man har jo altid et eller andet, man kan snakke med dem om, og jeg har taget rigtig godt imod, og det er meget taknemmeligt for, og glad for, og så det er jo bare ude på banen og prøve at gøre en forskel. Det andet, hvad de unge de kan gøre, de kan holde mig op på duberne. Jeg er jo ikke lige så ung, som de er mere, så det kræver selvfølgelig også noget af mig, at jeg skal blive ved med at holde mig på det absolut skarpeste niveau. Så de holder mig op på mærkerne. Det lyder godt. Så skal vi have nogle flere spørgsmål. Jeg ved ikke, om man kan lave sådan, man kan række hånden op eller et eller andet, så Erold kan se det måske. Erold? Ja, det kan de sagtens, men der er ikke nogen, der er aktiv lige nu. På den front i hvert fald. Jo, der er en her. Hånd nu. Michael Dahl. Han på ordet. Michael, husk mikrofonen. Det var, jeg kom til at aktivere kameraet i stedet for. Det hjælper ikke så meget. Nå, jeg sagde bare, at jeg forsøgte at sige, at jeg sidder her i Aarhus, så det er meget apropos, jeg kommer herover fra det østjyske. Nu har du fået en etårig kontrakt, og du har været selvfølgelig i klubben relativt kort tid. Men hvorfor kan du allerede nu gå ind og træne lige nudge lidt på, hvorfor CV han skal forlænge med dig et yderligere et år eller to? Altså, hvad kan du bidrage? Hvad kommer du med, som vi ikke har i forvejen? Jamen, jeg synes, at jeg kommer med en masse vildskab. Jeg kommer med en masse fighter-vilje. Jeg er klar til at give alt, hvad jeg overhovedet kan til Brøndby, for at det her det går hen og bliver en succes. Jeg vil kæmpe Brøndby ud af bukserne. Det ved jeg også, der er rigtig, rigtig mange andre, der gerne vil. Eller hvis du spørger de andre, så vil de 100% sige, at det vil de også gøre. Men jeg synes hele min, den spiller jeg har været i alle årene. Jeg vil gå på, når jeg går på banen, så vil jeg vinde for enhver pris, koste hvad det vil. Det er ikke altid, man ser alle spillere på samme måde, synes jeg. Så jeg håber, at jeg kan bringe en masse med min vildskab og attitude på banen. Løbearbejde, det er spilmæssigt selvfølgelig også. Men om det så bliver til en længere kontrakt efterfølgende, det må tiden jo vise. Nu skal jeg jo først og fremmest ind og spille på banen på den rigtige side af kristlejen, for at jeg kan bevise, at både Brøndby de har valgt rigtigt, jeg har valgt rigtigt, og så efterfølgende, så må vi jo se, om det har været nok til, at Brøndby de synes, at det har været så godt, at det enten skal blive en forlængelse, eller hvordan har man ud. Jeg er i hvert fald klar til at gøre mit absolut aller bedste for, at det her bliver en succes. Jeg håber, det var svar nok, Michael, i Aarhus. Det var det. Super. Er der flere, så smid en lap i vejret. Det er i hvert fald en unik mulighed for at stille nogle spørgsmål til en Brøndby-spiller. Der er en fra Thor, kan jeg se. Går jeg igennem? Ja. Fantastisk. Jeg tænkte bare lige på, nu som jeg skrev mit skriftlige spørgsmål, en erfaren rev, da CV snakkede med dig, var det så også med henblik på at skulle være den her mentor for de yngre spillere i truppen? Fordi jeg hører jo ellers, du snakker meget med netop din egen rolle, du skal ind og spille osv., men har der også været noget med et fokus på, at du skal være en mentor for de unge i dagligdagen? Jo, det har der selvfølgelig også været en dialog omkring, at kvæl min erfaring og alt det, jeg har prøvet, jamen, så vil jeg selvfølgelig kunne erfaring og videre til nogle af de lidt yngre spillere og uprøvede spillere. Så for at give dem måske lidt mere også hår på brystet, og hvad ligger der af forventninger i den rundt, det kan både være for fans, det kan være fra omverdenen, det kan være for familie, det kan være for en selv. Så selvfølgelig er der en masse ting i det her. Alt hvad jeg overhovedet kan give videre til nogle af de her til de her unge drenge, det vil jeg jo gøre alt hvad jeg overhovedet kan for.
så handler det selvfølgelig også om ind på banen, hvis der er noget, jeg kan hjælpe med, eller de kan læne sig lidt op med mig og så videre, jamen, så skal det være meget, meget velkommen. Det lyder godt. Tak for svaret. Ja, velkommen. Skal vi lige se, om der kommer flere hænder? Det kan ikke passe, at jeg har lavet så god en podcast, og jeg har stillet alle spørgsmål. Det nægter jeg simpelthen at tro på. Det skulle i hvert fald være første gang, så. Der sker ikke... Der sker noget i chatten nu, kan jeg se. Jeg tror, skriver jeg simpelthen for velforberedt. Det nægter jeg at tro på, altså venner. I skal bare... Ja, det må jeg have gjort. Og jeg har svaret godt, åbenbart. Ja. Nu kan jeg se, nu kommer Michael fra Aarhus. Det er fandme godt, Michael. Der kan man regne med. Ja, ja. Jamen det var fordi, nu havde jeg jo egentlig selv... Jeg havde tænkt lidt på... det spørgsmål, du også stillede i forhold til det her med, hvordan med Rusland og så videre, hvordan det var. Og så har jeg sådan prøvet at vente en lille smule om, og så sige, hvordan, altså hvis nu Dynamo Kiev, de fortsætter med at være interesseret i vores kære kaptajn inde i midterforsvaret, hvordan vil du så overtale ham til ikke at tage afsted, men til at blive, altså hvad var det ligesom, der var, det der Rusland, det lyder så vildt og voldsomt, men Var det meget anderledes end så meget andet? Altså, hvorfor skal Maxø blive hos os og ikke tage til Rusland? Altså, Kiev, er det ikke Ukraine? Bare lige for at gå ud. Altså, undskyld, nu skal jeg ikke have nogen over tæerne, men sådan cirka same. Tag ja, området. Følger dig. Der er vel mange ligheder i Ukraine og Rusland. I hvert fald sproget. Det minder meget om hinanden. Altså, man kan jo sige... At tage til Rusland eller tage til Ukraine, Dynamo Kiev, det er jo en stor klub, og så videre. Nu kender jeg ikke så meget til den ukrainske liga, så det, jeg synes, det er et lidt svært spørgsmål. Men, jamen, det er måske også mere på, hvad var hårdt for, altså nu var du ung og så videre, men hvordan var det at komme ind, og hvordan var træningen, og hvordan er det anderledes i forhold til det her Vesteuropa, hvor jeg tænker, det er meget mere åbent, og nu sagde du, der var ikke nogen, der talte til dig i 14 dage, eller hvor lang tid det nu var. Altså, var der nogen forskelle på det østeuropæiske og det vesteuropæiske, og den måde, mentaliteten og altså sådan, måden at drive en klub på, eksempelvis? Jamen, altså, der var stor... Altså, senere er jo i hvert fald... om Zenit, jamen det var meget anderledes. Jeg kom jo ind, alt var jo markant anderledes. Klubben var jo sat, var jo en kæmpe stor klub, og jeg fandt jo egentlig først ud af, hvor stor klubben egentlig var, da jeg kom derover. Hele anlægget, det blev bygget splinter nyt. Alle de ting, der overhovedet var brug for, fik bare smidt op. Der var ikke nogen, der kunne komme i nærheden af os spillere på nogen måde. Vi var jo nærmest fredet i St. Petersborg, og også selvom jamen, altså, skete der et eller andet på gaden, jamen, så politiet de var jo også til at hjælpe os helt konstant. Det var meget svært. Det var en omvæltning, samtidig med, at jeg kan huske, da jeg får en bil af klub. Jeg forstod jo ikke sproget, jeg forstod jo ikke bogstaverne, så jeg blev nødt til at følge efter nogle af de andre spillere til træning, og så blev jeg nødt til lige så stille at huske vejene på vej tilbage, så jeg selv kunne køre ruten, men ellers så kom jeg jo kun ud nogle af de steder, hvor jeg var sikker på, at nu kunne jeg finde hjem igen, fordi sproget og bogstaverne og læse mig frem til træning, det kunne jeg jo slet ikke. Fedt. Var det smart? Var det smart nok, Michael? Så var der jo alle mulige visumregler, som også gjorde det svært at få familiebesøg og så videre. Ja, det var fint. Så det er nogle af de ting, du skal have frem til Andreas Maxø, når han begynder at snakke om, at han skal i den retning. Ja, det skal nok prøve at nævne det for. Ja, ja. Og nævne, hvor godt han har det i Danmark. Og, og vi har det jo godt i Danmark. Det skal man jo ikke negligere. Nej, det er så fint. Tak for det.
Velkommen. Så ser vi lige, nu bliver det lige sidste chance for at stille spørgsmål, og der er jeg rigtig glad for at se, at Louis Carlsen, min fætter, han har hånden oppe. Det er godt, Louis, det havde jeg også forventet. Jeg vil bare gerne spørge om, hvordan konkurrencen har været på den her venstre wingback-position med eventuelt Mensa og Peter Bjur. Jamen når man kommer til en klub som Brøndby, så skal der være konkurrence, og det er der selvfølgelig også. Peter Bjur og Mensa har gjort det rigtig fint. Dermed ikke sagt, at jeg selvfølgelig ikke vil gå ud og gøre alt, hvad jeg overhovedet kan for, at den her venstre vingbakke, den kommer til at være min plads. Det vil jeg gøre alt for. Men jeg ved også, at alting skal tage tid. Man kommer til en ny klub. Det er nogle helt andre medspillere. Det er et helt andet spilsystem. Der er mange ting, man lige skal vende sig til. Og det er uanset, om man skifter til en dansk klub, eller man skifter til en udlandsk klub, så vil der altid være nogle ting, man lige skal vende sig til. Det man kan sige, den her preseason, den tog noget hårdt på mig. Og jeg kom jo også til det. Havde jeg været i Horsens, så havde jeg måske sagt fra på nogle tidspunkter, hvor jeg vidste, at det var godt for min krop at sige fra. Men man kommer jo ind som ny, og man vil jo heller ikke bare sige fra til at starte med. Det får som regel også en konsekvens, når man gør det. Men jeg er stærk på vej, og jeg håber, at jeg snart kommer til at gøre det så godt, og at jeg kigger min vej. Men selvfølgelig skal der være konkurrence i en klub, som bliver det bestemt også. Louis, var det svar nok på spørgsmålet? Det var det i hvert fald. Super. Godt. Skal vi lige se, om der er flere spørgsmål? Vil jeg smide en hånd i vejret? Ellers så, hvis ikke der er det, så vil jeg give ordet til Erol igen, når jeg lige har sagt tak, Michael, for at du ville være med i Brøndby Lyd på 0 Alternativ. Vis, jeg håber også, at vi kan få lov at invitere dig i det rigtige studie på et tidspunkt, når tingene de bliver lidt bedre ude i verden. Det kunne da være hyggeligt. Erol, du har ordet. Mange tak. Jamen, jeg vil også gerne sige tak, fordi I gad at deltage til det her arrangement. Og jeg kan næsten fristes sig til at sige, at det nok ikke er sidste gang, vi gør det her, Nana. Det tænker jeg ikke. Jeg synes i hvert fald, at det må I, der har set med, jo også gerne skrive noget på de sociale medier, hvis I synes, det har været fedt. Jeg synes i hvert fald, måske det er en ret unik måde at kunne komme tæt på en spiller i Brøndby på. Så spred gerne ordet, hvis I synes, det har været nice. Og så synes jeg, det er fedt, at vi når hele vejen til Aarhus også, at det ikke kun er en Vestegns show. Så det synes jeg er super fedt. Men tak, fordi I gad at lytte med, og så på genhør syn på et andet tidspunkt igen. Ja, tak for nu.